Sådan opretter og tildeler du en opgave i Coachplan. Først logger du ind på din bruger. Derefter har du 2 veje, du kan gøre det fra. Du kan enten gøre det direkte via klientens kalender, eller oprette en skabelon, som du kan genbruge senere. Nu tager vi først og gør det via skabelonvejen. Jeg går over i skabeloner, vælger opgaver, trykker på opret ny opgave. Så skriver jeg en titel på opgaven. Har du drukket 2 liter vand i dag? Bruger vi som eksempel. Du kan vælge en kategori, hvis du har flere forskellige. Dem kan du altid oprette og indtaste senere. Du kan sætte en beskrivelse på. Det er vigtigt at holde sig hydreret, og dit mål er derfor at drikke 2 liter vand om dagen. Her har du muligheden for både at sætte hyperlinks på til videoer eller redigere teksten, som det passer dig. Har du nu en video, hvor du beskriver noget, som du har lagt på YouTube, kan du tilføje den her også. Har du en video til at ligge på din computer, kan du også tilføje den og tilføje billeder, så fremt du har noget, du tænker, der er relevant i forhold til opgaven. Sidst men ikke mindst, så har du muligheden for at tilføje en fil også. Det kan fx være, hvis du har en fil med 10 gode metoder til at drikke mere, eller hvis du fx har en opgave om kosttilskud, vil du kunne lægge den ind her også, så dine klienter hurtigt kan få adgang til den. Men som udgangspunkt, så udfylder vi ikke nogen af dem her. Og hernede i bunden kan du give brugeren mulighed for at svare ja og nej på opgaven, eller få dem til at kunne kommentere på opgaven. I det her tilfælde tillader vi begge dele. Jeg trykker gem, og nu har vi en skabelon af en opgave. Når vi så skal tildele opgaven til klienten, så skal vi ind i vores klients kalender. Jeg går ind under klienter, ind og finder min klient. I det her tilfælde så bruger vi Anders Jensen. Så er jeg inde på Anders Jensens profil. Her går jeg ind under kalender. Og så kan vi se, hvad han allerede har tildelt. Her kan vi se træningsprogram, og nu vil vi gerne tilføje en opgave. Jeg klikker på datoen, jeg gerne vil tilføje opgaven på. Nu vælger jeg dags dato. Så trykker jeg opgave fra templates, der hvor vi havde lavet opgaven. Og så kan jeg se her, den opgave jeg først eller sidst har oprettet, ligger øverst. Igen kan vi filtrere dem alt efter, om vi har lavet nogle kategorier, og vi har muligheden for at søge på forskellige opgaver. Vælger jeg nu den her, og ved, den vil jeg gerne have, at Anders skal have hver dag i en uge, så kan jeg trykke, at jeg ønsker at gentage opgaven. Vælge, hvor hyppigt opgaven den skal komme. Det skal den hver dag. Og det skal den gøre hver dag i en uge. Trykker så på opdater hernede, så kan vi se, så kommer opgaven frem hver dag i næste uge. Nu har Anders fået tildelt opgaven og fået en mail omkring det, samt en notifikation. Du kan altid fjerne opgaver igen ved at klikke på opgaven og trykke fjern. Derudover har du også mulighed for at trykke markere flere, hvis du nu har tilføjet flere opgaver, du gerne vil slette, og trykke fjern. På den måde kan du slette opgaverne. Når du gerne vil tjekke op på, om Anders har udført opgaverne, vil du kunne trykke ind under opgaver, og så vil der her blive markeret med grønt for de dage, han har markeret, at han har udført dem, og markeret med rød de dage, hvor der endnu ikke er blevet udført, eller der endnu ikke er hent endnu. Men der kan vi se datoen, hvornår de har start. Logger vi nu ind som klient med vores bruger, her Anders Jensen, kommer vi til vores dashboard, hvor vi kan se dagens opgave. Har du drukket 2 liter vand i dag? Den som vi tilføjet. Her har du muligheden for at se titlen, en beskrivelse, og så kan du svare ja og nej til, om du har løst opgaven, samt tilføje en kommentar. Og her skriver vi, det virker rigtig godt at have en drikkedunk med på arbejde. Trykker på gem og luk, og så kan vi se, at opgaven er besvaret, og der er ikke flere opgaver for i dag. Sådan besvarer din klient opgaverne. De kan også selv se dem, de har løst, inde under deres opgaver. Men på dashboardet kan de altså kun se den gældende opgave for i dag, eller dem, der ikke er løst. Sprunget et par dage frem i tiden, hvor vi kan se, at Anders har løst sin opgave, der er nu markeret med grøn, og vi kan se her
står der, at opgaven er løst. Derudover kan vi se, at der er efterladt en kommentar til opgaven, som vil blive vist på den her måde. Vil vi nu kun se de løste opgaver, kan vi sortere dem op i toppen, men det er op til dig. Hvis du gerne vil tilføje en opgave direkte til Anders, så kan vi bruge hans kalender. Trykker på den dato, vi ønsker at oprette opgaven. Tryk på ny opgave i stedet for fra en skabelon. Og så har vi fuldstændig samme mulighed som før for at oprette en opgave. I det her tilfælde kan vi skrive, har du gået 10.000 skridt i dag? Vi har samme muligheder for at gentage opgaven, vælge kategorier, sætte beskrivelser ind, videoer, billeder og eventuelt filer. Igen efterlader vi muligheden for at kunne svare ja og nej til opgaven, samt at kunne kommentere opgaven. Lige så snart vi har oprettet opgaven, så vil klienten, i det tilfælde Anders, få besked herom via mail og en push-notifikation på telefonen. Nu har Anders fået flere opgaver. Og ligesom med de foregående opgaver, kan opgaven slettes via fjern-funktionen, når du åbner opgaven. Og så vil lige igen være fjernet fra klientens app. Sådan tilføjer du og fjerner opgaver.